I denne pencast vil jeg formulere og bevise Rices sætning. Rices sætning er et helt utroligt nyttigt resultat mange gange, hvis man beviser uafgørbarhed. Det er et resultat, som siger noget om egenskaber ved Turing-maskiners sprog. Så det allerførste, jeg vil snakke om i dag, det er egenskaber. Hvad er det for noget? Dernæst så kommer selve sætningen, som vi skal have formuleret. Og når vi har sætningen på plads, så kan vi bevise den. Og så kommer der selvfølgelig også en masse anvendelser af den. Men, der er også et problem derude, fordi der er også folk, der tror, at Rices sætning kan anvendes, hvor den ikke kan anvendes, så vi skal også have os en solid gyser. Allerførst, lad os prøve at kigge på nogle eksempler på sprog. De er alle sammen uafgørbare. To af dem har vi set. Det første, vi så, det var ITM. Det var sproget af alle de Turing-maskinbeskrivelser, hvor at eller M er tomt. Det svarer til beslutningsproblemet. Givet en Turing-maskine, er Turing-maskinens sprog så det tomme sprog. Et andet eksempel, vi så, det var regular TM. Det var sproget af alle de Turing-maskine beskrivelser M, hvor det galt, at eller M er regulært. Og et tredje eksempel, man kunne have, det kunne være endelig til M. Og det er sproget af alle de beskrivelser af Turing-maskiner, om det gælder, at eller M er et endeligt sprog. Og hvis man kigger lidt efter på dem her, så kan man se, at de her tre sprog, eller de her tre beslutningsproblemer, om man vil, de har noget helt til fælles, fordi i alle tre bliver der spurgt, hvad gælder der om det sprog, som Turing-maskinen genkender, er tomt, henholdsvis regulært, henholdsvis endeligt. Og det viser sig, at alle problemer, alle beslutningsproblemer, der handler om det sprog, som en Turing-maskine genkender, de er alle sammen uafgørbare, hvis ikke der er tale om et helt trivielt spørgsmål. Så det her, det handler om egenskaber ved Turing-maskiners sprog. Så hvad er en egenskab? Jo, en egenskab er bare en familie af sprog. En egenskab, det er simpelthen en klasse af genkendelige sprog. Det er, hvad en egenskab er. Og vi siger, at en egenskab, den er en egenskab, og den plejer vi at kalde store S. S for egenskab, den er ikke triviel. Vi siger, at den er ikke triviel, hvis der findes et L1, et genkendeligt sprog, som ligger i S, og et L2, som ikke ligger i S. Og det her L1 og L2 skal selvfølgelig være genkendelige. Så en egenskab er ikke triviel, hvis der er nogle genkendelige sprog, der er med i egenskaben, og nogle andre genkendelige sprog, der ikke er med i egenskaben. Lad os prøve at se på nogle eksempler på egenskaber. Det første eksempel, man kunne tage, det var egenskaben S-tom. Det er klassen. Ja, det er en meget lille klasse, der er kun et sprog med. Det er Ø. Jamen, det er en egenskab. Det er selvfølgelig en klasse af genkendelige sprog. Ø er et genkendeligt sprog. Og det er klart, at S-tom, den er ikke triviel. For
fordi jeg kan finde et genkendeligt sprog, som er med. Det sprog, der er med, det er selvfølgelig ø. Det er med i Tom. Men der er mange andre sprog, som ikke er med. For eksempel det lille sprog, bestående af strengen A. Er det et af rigtig mange eksempler på genkendelige sprog, som ikke er med i S-tom. Så S-tom er ikke trivial. Et andet eksempel på en ikke trivial egenskab kommer her. Det er den, vi kunne kalde S-regulær. Jamen det er klassen af alle de sprog L, om det gælder at L er regulært. Og den er også ikke trivial. Fordi det er klart, at S-regulær det er en egenskab. Hvorfor er det en egenskab? Jo, fordi et hvert regulært sprog er genkendeligt. Og jeg kan finde et sprog, som er med. For eksempel sproget af alle strenge over A'er. Det ligger i hvert fald i et regulært. Men jeg kan også sagtens finde nogle sprog, der ikke ligger med. A i ente, B i ente, det er også et genkendeligt sprog. Men det er ikke med i S-regulær. Så her er endnu en egenskab, som er ikke trivial. Bemærk, at i begge tilfælde, så for at tjekke, at jeg havde fat i en ikke trivial egenskab, så skulle jeg tjekke, at alle de sprog, som var medlemmer af den her klasse, de var genkendelige, og så skulle jeg finde et genkendeligt sprog, som var med, og jeg skulle finde et genkendeligt sprog, som ikke var med. Lad os lige tage en sidste for at lige se det hele en gang til. Og mit sidste eksempel, det bliver klassen af endelige sprog. S endelig. Altså klassen af alle de L, og om det gælder at L er et endeligt sprog. Det vil sige, at der kun er endelig mange strenge med i L. Og det her, det er en ikke-trivial egenskab. Hvordan kan jeg se det? Jo, det er klart, at et hvert endeligt sprog er genkendeligt. Så det her, det er en egenskab. Fordi alle sprog i S endelig, de er genkendelige. Og så kan jeg også finde sprog, der er med. Det kunne være mit L1, det kunne være sproget af en lille streng AA og en lille streng BB. Det er selvfølgelig et endeligt sprog, så det er med i S endelig. Og det er da helt klart, at det lille sprog her, det er et genkendeligt sprog. Det er et endeligt sprog jo. Hvad med et sprog, der ikke er med? Jamen det kunne være det genkendelige sprog af alle strenge A'er. Det er ikke et endeligt sprog, men det er et genkendeligt sprog. Så nu har jeg fundet mig både et sprog, der var med i klassen, og et sprog, der ikke var med i klassen. Og for altså at vise, at min egenskab var ikke trivial, så skal jeg altså først vise, at det er en egenskab. Jeg skal vise, at et hvert sprog i klassen er genkendeligt. Den skal jeg finde mig, at der er et sprog, som er med, som er genkendeligt, og et andet sprog, som ikke er med, som er genkendeligt, så har jeg vist, at det endelig er en ikke-trivial egenskab. Lad os lige prøve at se på en klasse sprog, som ikke er en egenskab. Bare sådan, vi ved, at det her ikke er et banalt begreb. Der kommer jeg med sprogklassen S-grim. S-grim, den består af to sprog. EQTM og ATM, det er jo to sprog. Det er ikke en egenskab. Hvorfor er det ikke en egenskab? Jo, fordi klassesprog
for at det skal være en egenskab, så skal alle sprog, som er med, de skal være genkendelige. Men det er EQTM ikke. Og for at klassens sprog skal være en egenskab, så skal alle de sprog, som er med i klassen, de skal være genkendelige. Lad os se, kan vi finde nogle egenskaber, der ikke er ikke trivielle, det vil sige trivielle? Ja! Faktisk er der kun to trivielle egenskaber. Det vil sige de to egenskaber, som ikke er ikke trivielle. Og det ene, det er en, som hedder S-alt. Det er klassen af alle de sprog, som er genkendelige. Og der er en, der hedder S-intet. Det er klassen af ingen verdenssprog. Det er klart, at begge overtræder det krav, om der skal være et sprog, der er med, og et andet sprog, der ikke er med. At der skal findes genkendelige sprog L1 og L2, således at L1 er med i S, og L2 ikke er med i S. Fordi overtræder den begge to. Heroppe kan jeg ikke finde noget sprog, der ikke er med, og hernede kan jeg simpelthen ikke finde sprog, der er med. Så det er de eneste to trivielle egenskaber, der er i hele verden. Det sidste begreb, vi skal have på plads, det er det, vi kunne kalde egenskabssproget. Eller egenskabsproblemet, om vi vil. Det er givet en Turing-maskine M. Gælder det så, at L og M ligger i S. Og i det her problem, der er parametrene M. Og det her egenskabsproblem, det er et beslutningsproblem, og det svarer til STM, som er sproget af alle de M, hvor om det gælder, at M er en Turing-maskine, og L og M ligger i S. Og det her, det kan jeg formulere for enhver egenskab S. Så det er det, vi skal have fat i. Vi har et begreb, der hedder en egenskab. En egenskab, det er en klasse af genkendelige sprog. Og vi har ikke trivielle egenskaber. Det er de klasser af genkendelige sprog, hvor nogle genkendelige sprog er med, og nogle andre genkendelige sprog ikke er med. Og for hver eneste egenskab S, der kan vi opstille et beslutningsproblem, som er givet en Turing-maskine M, er det sprog, som den maskine genkender, så et sprog i S. Og det svarer til sproget af beskrivelser S til M, som er sproget af de beskrivelser M, hvor M er en Turing-maskine, hvis sprog er S. Og det, som Reiser sætning siger, det er, at hvis S er en ikke trivielle egenskab, så er STM faktisk uafgørbart. Det vender vi tilbage til i næste del af den her pindkamp.